DK Syd er med, når Hertugbyens Bevaringsforening og Hofrådens Hus arrangerer spændende workshop om vedligeholdelse af gamle og fredede bygninger. Arrangørerne har fået specialister inden for murer- og glarmesterarbejde, samt tømrer og snedker til at demonstrere gamle håndværksteknikker. Under workshoppen får man mulighed for at komme med spørgsmål til eksperterne og få svar og gode råd til, hvordan man selv kan restaurere og vedligeholde en gammel bygning. Vi hører om gamle metoder, materialevalg og hvordan man selv kan fremstille blandt andet sin egen maling. DK Syd følger Sønderjysk Pigekor til koncert og prøver, inden koret tager til Gangneung i Sydkorea. Sønderjysk Pigekor blev startet i 1994 og har gennem årene udviklet sig så meget, at det i 2017 formåede at kvalificere sig til World Choir Games, korenes svar på de olympiske lege. Vi taler med chefdirigent og kunstnerisk leder Mette Rasmussen om turen og konkurrencen, samt med de unge sangere Marie Lytting og Holly Vaux om deres forventninger. Bliv frivillig praktikant hos DK Syd. Jeg hedder Freja, og grundet med ønsker om at studere medievidenskab, er jeg i forpraktik hos DK Syd. Som præstuderende er jeg praktikant hos DK Syd i 5 måneder, hvor jeg her opnår kompetencer og relevant erfaring, som jeg anvender til fremtidig ansøgning om studieoptagelse. Selvom jeg kun har en STX i bagagen, har jeg fået lov til at bruge kræfter med en masse forskellige opgaver. Jeg indgår i processer som idéudvikling til kommende rapportager, research, tilrettelæggelse af kommende udsendelser, jeg medvirker til optagelser, og jeg har været tovholder for produktion af flere programmer. Her under programserien Jul i Grænselandet. Lene, vil du give en kort præsentation af dig selv? Udover dette har jeg haft en stilling som PA og redaktør på SoMe, samt været til spændende workshop om formidling af den gode fortælling. Så ønsker du at få erfaring inden for digitale medier og tv-produktion, og har du det fint med at flytte dine grænser, så er DK Syd mine varmeste anbefalinger.